Hej med jer, people. Sig hej. Hej. Og det her, det er Rasmus med sin lille noob-figur her. Han har ikke nogen bedre, det er hans højeste level. Nej, det er det så ikke. Ja, og det her, det er så Kasper. Sig hej. Hej. Og det der, det er Rasmus. Og vi er lige smuttet herind i Stormwood. Nej, Goldshire, der var den. Ja, og vi... Og det er en roleplay server, så folk de går helt amok. Skal se her. Jeg tror ikke, de forstår ikke Orkish. Vi taler jo deres sprog. Gør de det? Ja, de gør. Vi taler Orkish, de taler common. Hun danser med den der draineren der. Hun er lidt fræk, op til. Så står der bare sådan en mærkeligt sprog for dem, eller hvad? Ja, der gør. Når de kigger, står der sådan, så står der parentes Orkish, og så står der sådan noget ralakamahamaha. Se, prøv at se, når han taler. Kan du forstå en skid af, hvad han taler? Jeg har ikke set noget. Han taler common. Jeg kan ikke se noget. Der er ikke nogen, der har snakket endnu. Og hun taler not. Aldernot Valdir Lo o Enes. Jamen, det er fordi vi snakker det fedeste sprog. Er det ikke rigtigt, Kasper? Hårdt dit bedste. Ja. Og så skal jeg lige sige alt sammen, at Rasmus han er en klam alliance. Han er rigtig ulækker. Er det rigtigt, Kasper? Jeg spiller begge dele. Ja, jamen du er bedst i alliance, mand. Du har fandme der fucking 385'er. Jeg er lige så mange hårdt, som jeg er alliance. 385 alliance. Det er så rigtigt nok. Eller har du 4, det ved jeg ikke. Nej, jeg tror ikke. Kæft, det er godt gættet. Bum bum bim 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 bim. Men det er fordi han er en lille nu alliance. Hårdt er det bedste. Jeg er i gang med at stige hårdt op i 85. Jeg er bare ikke så langt endnu. På level 62, tror jeg. Giv dem, der står ved dem. Det kan jeg rigtig godt vide. Hey, den er spam. Lige pludselig, så kan du ikke snakke med. Filmer du ikke? Jo. Jeg filmer. Og jeg tager lige first person her, du. Jeg er langt ud fint. Og vi går efter dig. Der døde jeg. Au. Jeg må ikke dø. Man kan bare se den der pil lige fløj ind i maven på dig, mand. Og den har... Kasper, du bruger lige MS. Jeg buffer ham. Nej, jeg vil buffer ham. Nej, Kasper. Ej. Kasper, gør det. Kasper, pas på. Den render rundt i MS. Nej. Fuck med Rasmus, du skal fandme se den video her efter det her, mand. Man kan bare se det, hvor jeg har den på first person, ikke også? Simpelthen helt ind på dig, og så fik du bare den der pil lige i maven. Nå, hvor fanden er... Hvor er jeg henne? Hallo, han... Du kigger på kortet, så ser Hvor er det noget, jeg er henne? Nå ja, der er rigtigt. Bare kig. Hov. Ja. Hvorfor fanden starter vi helt herovre? Det er der ingen grund til. Jeg ved ikke, hvor jeg var. Fuck, du er bagud, B. Er det bare mig, eller løber vi hurtigere end normalt? Du er også lidt hurtigt. Kæft, mand. Jeg er allerede op. Det er fordi vi er i en level 25 nu. Man skal være level 16, tror jeg, eller sådan noget. Ja, og så der er mange med under, mand. Nå, det er ikke sindssygt. Nå, er det rigtigt? Jeg tror fandme lige, vi var inde i en The Amazing Pandas, det glemte jeg lige, vi ikke var. Ja, det er sådan, at jeg er spawner, man snakker om der... Nej. Nå, og der røg Sabi, så lige hurtigt han kommer tilbage. Det er, der kommer Rasmus. Og der kom han igen. Long talk. Det er homo. Jeg vil prøve at komme op på huset. Det var også jo long. Jeg var bare inde i rummet igen, det er dejligt at være derinde. Nej, nu vil jeg sgu op, hvad fanden vi går sgu da ned under, mand. Skal lige se om der er nogen herinde. Det går bare bil, så dør du ikke, hvor det er. Er der nogen dernede der? Der er en level 10'er, der er en anden level 10'er, der er en anden level 10'er. Og der er en level 11'er. Kom nu herned, så lever vi op alle sammen på samme tid.
Okay, ja, så kan jeg se os støtte. Det er sejt. Hej people her. Nå, han skyder op fra B. Okay, han skyder bare igennem gulvet ham der. Han stod op på den der etage, og på øverste etage skyder. Nå, jeg lever op lige her. Af for helvede. Jamen nu holder de også bare endnu mere øje med os, på grund af at vi har hårdtegn på nu. Jeg fik bare en pil i maven, mand. Arr. Jeg var fandme stå op på det rum deroppe. Kan du, hvorfor fanden hopper du egentlig ikke bare ind på din 85'er? Det kan jeg altså rigtig godt vide. Nej, hvor er du henne, Kasper? Hold din kæft, Rasmus. Fed idiot. Jeg skal også have på. Hvor er du henne, Kasper? Hvor Jeg fanden skal er ikke finde du, dig. Kasper? Lige her. Ja, det kan jeg sgu godt se. Og hvor er jeg Vi er lige nede i her? kælderen. Vi er nede i kælderen. Ja. Er I nede i kælderen? Ja, vi er. Jeg blev sgu da opdaget. Vi kan godt blive siddet helt over i hjørnet, mand. Jeg var med ned. Og nu nakker hun mig. Hun nakker mig. Nej, noget pøls. Nå, så hopper jeg heller ikke hernede alligevel. Jeg får en ondt lige der. Nå, det er Marling. Det er din mand. Nå ja, vi skulle have hårdt tegn på, mand. Det er B. Prøv at se. Nu kan de sgu da nakke os, hvis de vil. Kasper, prøv at se ham der, Dave der. Men bare så du ved det, så står der står en lille 85 op heroppe. Han var en mand. Nej. Der står en lille 85 heroppe. Bare vent til det er udløbet, det der. Gøjben uden lu. Gøjben uden lu. Gøjben uden lu. Det er på grund af, at der kommer nogen ind, tror jeg. Men jeg fatter ikke en skid af sproget. Gøjben uden lu. Og så er der en, der har skrevet uden bur, ash, uden lo. Og se der. Mere nut af guld er stor agent Gøj Bon Lars. Har et lomtrok. Det er sådan lader dit navn. Nå, kan jeg vide, hvis vi ikke sover? Hvor sidder jeg? Er jeg på det Pas på. Ruller! Pikhoveder. Aha. Jeg venter til, at det er gået. Min tid. Og fuck, hun står bare derude. Skal vi ikke bare gå ud og nakke nogle andre, hva'? Fordi nu bliver mit tøj helt smadret jo. Jeg ved godt, hvad jeg gør. Jeg skal bare passe meget på, fordi Spiller jeg bare i first person her, du. der er en fucking 85 Third der efter mig nu. First person? Third person. Nu bliver jeg næsten glad, fordi nu render der en Rogue 85 og blot 11 ind i Det ved jeg godt. Uden bur, ash, uden lo. Uden bur, ash, uden lo. Akul Lars Ras. Vos o ash, mandos skol. Lorborg Altanov. Altanov Bos Algestrøm. Ash. Victor Rasmi Krone Lundfar. Med Ro. Med Ashbor. Jeg respawner altså herude. Frisch. Bagas. Hvad fanden er det? Vær Obor. Gul. Agul. Bor. Lund. Ras. Kom herover til mig, Kasper. Ja, det er Agul. Jamen, så dør jeg. Der er mange 85. Fuck, de kan nakke mig dem der, hvis de har lyst. Så det er svært Ja. ikke. Ja, der stopper der. Hvorfor tror du, jeg løber herover? Ja. Ja, det så godt lige. Yay. Hvor I henne, drenge? Jeg løber lige ud og kigger, hvor I fandt Jeg tror, vi smutter herover, fordi der er nogen, der løber efter mig. Løb! Er det det? Nej, det er ikke. Puha. Nå, skal du også her. First person her, du. Det her, det er Kodocam, det her. Så kigger Kodon på dig. Kodon kigger på den der. Kodon har lyst til bolden. Kodon! Nå, kom så. Vi kører videre med Kodocam her. Jeg har det kun i 23 sekunder mere. Det er jo jeg ikke har min racerbil lige nu.
Spider! Det er min. Kabimski. Nu kommer Tag han den. der. Tag den. Holder øje med dig. Jeg spiller first person. Hjælp mig lige, Kasper. Hjælp dig. Jeg får sgu da oven her. Fuck. Sådan der, Kasper, det er godt. Det er så. Jeg var lige ved det. 13. Jeg skader også sindssygt meget på hende. Lige i starten der. Bim. Nu er mit hårdtegn for forfra. Der mangler kun 2 minutter. 5 minutter. Så er det væk. Jeg manglede kun... mit hårdtegn, det var væk. Men så kom lortet desværre tilbage. Nå, jeg gider fandme ikke spille first person her. Spiller vi bare sådan her. Nå, det her, det var bare lige en lille bitte indslag. Så. Hej. Jeg tror nok, der er gået lidt over 15 minutter nu, desværre. Vi ses. Hej. Don't stop.